Ja, jeg har valgt at snakke om spørgsmål 3, som handler om radioaktivitet. Og ja, og inden under det, så vil jeg gerne komme ind over nogle forskellige ting. Og det første, jeg vil komme ind over, det er sådan noget som henfaldstyper. Så til at starte med, så vil jeg lige hurtigt forklare, hvordan man vil forklare radioaktiv henfald, eller sådan, kan man sige, hvilken formel man vil bruge. Og man vil bruge den, der hedder, hvor du har A, som er dit atomtal for det sådan, grundstof, du arbejder med, og så vores Z, det er så dit protontal, og så X'et, det er jo så grundstoffet. Og det vil så efter radioaktiv henfald, det vil så blive til dit nye grundstof, plus noget radioaktiv stråling. Jeg kan bare skrive RS, fordi jeg gider ikke skrive det hele op. Og så plus, der kommer noget energi. Og ja, og det på den her, det her på venstre side, det kalder man moderkernen, og det her på højre side, det er datterkernen. Ja, og så har man jo også nogle forskellige typer radioaktiv henfald. Du har for eksempel beta minus henfald, beta plus, gamma, elektroindfangning og alfa. Og jeg vil lige tage et eksempel, hvordan man kan regne med for eksempel en af de henfald, og det vil jeg for eksempel tage alfa henfald. Så det kan man for eksempel skrive op med, som jeg godt kan lide at kalde en fisk, men det er jo bare alfa. Så det her alfa henfald, den fungerer på den her måde, så hvis vi igen skriver vores notation op med atomtallet, eller det antal nukleoner, kan man også kalde det, hvad du har lyst til at kalde. Og så vores X, eller vores grundstof, det bliver så til vores atomtal minus 4, og vores protontal bliver minus 2. Og så kommer vores, kan man sige, vores nye grundstof ud af det. Men så her, så kommer der også en heliumkerne ud, for at gøre, som er de 4, eller de 2 protoner og de 2 neutroner, der kommer ud. Så der kommer en heliumkerne med 2 neutroner og 2 protoner. Og jeg vil bare lige hurtigt vise et eksempel også, at lad os nu sige, at vi puttede radium ind. Så hvis vi tager radium, altså nummer 216 nukleoner, og så protontal 88, det vil så RA, det skal være stort, RA bliver så til, fordi vi skal minus med 4, det bliver så 212 og 86, og det bliver så til radon efter. Og så plusser vi her heliumkernen. Det er sådan for eksempel, hvordan alfa henfald kunne gå hen og se ud. Ja, så det var den ene ting, jeg vil snakke om. Så vil jeg også gå hen og snakke om henfaldsloven. Og henfaldsloven handler om, at det er noget med den sammenhæng af antallet kerner per tid, eller hvor mange kerner henfalder per tid. Så vil jeg lige hurtigt tegne en lille graf, der viser det. Så op ad y-aksen, der har vi vores antal kerner, så det er vores n. Og så ned ad x-aksen, der har vi vores tid. Og så den måde, den vil være på, at den vil være eksponentielt aftagende. Og den vil gå sådan her, så antallet af kerner vil falde eksponentielt aftagende. Altså det vil falde mindre per tid, der går, kan man sige. Og det kan man også beskrive ved hjælp af en funktion. Og det kan skrives op på den her måde, hvor man har n, så antal kerner til tiden, så nt er lige med en halv, opløftet i t, som er tiden igen, til halveringstiden, som skrives op på den der måde, og så gange med antal kerner ved 0 sekunder, så det vil være, for eksempel her, det er jo fordi 0 på x-aksen, så antal kerner ved det punkt. Så det er for eksempel sådan, man vil skrive henfaldsloven op. Og så, hvis jeg går videre, så er der også for eksempel henfaldskonstanten. Den skrives op med som k, og hvad nu det hedder. Og k, det er så den kan så regnes med ln til 2 divideret med halveringstiden. Så det skal,
det skrives op på den der måde. Og den kommer også ud med en enhed 1 divideret med s. Eller s i minus første, hvis man vil. Og pointen med henfaldskonstanten er, at det handler om, sådan kan man sige, henfaldssandsynligheden, altså for tid for hver enkelt kerne, altså hvor stor en chance er der for, at den her kerne henfalder. Det er nok den bedste måde, jeg kan sige det på. Ja, og så grunden til, at jeg lige vil forklare det, er fordi det giver mening nu, når jeg skal forklare aktivitet. Og aktivitet, det handler sådan noget med, hvor meget henfald der så er per tid. Og det skrives så med symbolet A, og den får enheden BQ, som er becquerel, hvis jeg udtaler det rigtigt. Og der kan man så bruge for en af formlerne, som så hedder A, så aktiviteten er lige med N gange K, og N det er jo så vores antal kerner, og K det er så vores henfaldskonstanten, som man så regner ved hjælp af den formel deroppe, ln til 2, divideret med halveringstiden af det grundstof, man undersøger. Men aktiviteten kan man også skrive på en anderledes måde. Man kan også skrive den op på den her måde, hvor man skriver, aktiviteten er lige med minus ændringen i antal kerner, divideret med ændringen i tiden. Så vil du også kunne få regnet, aktiviteten, ja, som er antal henfald per tid. Ja, det var nok det, jeg vil snakke om.